Det er vejen frem. Det er der slet ingen tvivl om. Det kommer, og der bliver mere af det. Den genbruger simpelthen alt det, der ligger ude på vejen 100%. Vi er på Krogsgårdsvej ved Esbjerg, ved Andrup. Der er jo minimum 70-90% besparelse i CO2 i forhold til traditionel asfalt. Hele vogntogets længde er 70 meter. Vi kører op til 1800 meter på en dag. Så bliver det lagt ud med det samme, koldt så trummelt, og så bliver det afsluttet med et slidlag efter 3-7 dage. Det er fandme en fin vej. Den her er, hvor vi har lavet en udvidelse, men det kan også være, hvor du skal dybt renovere, hvis der revner ned igennem bærelagsmodellen. Vi laver det en arbejdsgang, og så er vi færdige. Vi skal ikke til at transportere noget til eller fra. Vi bruger det, der er herude, så det eneste, vi transporterer til arbejdsstedet, det er noget beton, og noget cement og noget vand. Den skal ud og køre. Ja, efter min mening kører det, vi jo for lidt. Der er masser af veje, som vi kunne køre på. Så den skal ud og trille meget mere.